Hej folkens, her er Ragnar, og velkommen tilbage til Fængselsarkitekterne. Vi var løbet sådan temmelig meget tør for penge. Jeg har fået skravet lidt penge sammen, men vores investering heroppe, som skulle blive til 100.000 dollars, der er stadig lidt vej igen. Jeg tænkte, nu har vi da trods alt kring næsten 9.000 dollars, så vi burde jo nok godt kunne bygge os vores permanente gård, hvor vores fanger kan gå. Jeg tænkte sådan lidt at lave sådan en cement gangsti, skulle jeg sige, en asfalt gangsti. Det er nok nærmere hele vejen rundt. De er meget sure, mine fanger. Oh crap. Det var da et godt tidspunkt, jeg brang jer på banen. Emergency. Jeg skal godt lige færdig at tage to af dem. Okay. Jamen, sådan mister man da lige en god håndfuld vagter. Og desværre muligvis, jeg kommer til at jeg tror heller ikke, de får helt nok mad. Altså ikke helt godt, det her. Godt være for at få nogle penge, vi skal tage den der. Og så have en kennel et eller andet sted. Bare midlertidigt. Få nogle hunde ind, der kan lige sætte lidt ro på tingene. Jeg ved, om de kan det. Kan det være, jeg skal beholde de her specialstyrker her. Fangerne kommer godt nok til at føle sig en lille smule undertrykte. Sådan er det jo lidt. Jeg kan ikke rigtig trylle. Hvor mange på 16 vagter tilbage. Nej, altså ikke helt godt. Er det her stort nok til en kennel? Smider vi den altså lige her i første omgang. Og det var den nok så alligevel. Hvad vil du have? Den vil have en væg omkring sig. Okay, fair nok. En dør. Og en staff dør. Vi skal have et sted, hvor hundene kan ligge i en kurv. Ja. Jeg tror også, den mission gik ud på at bygge. Der er to i isolation, og der er 29, der venter på at komme i isolation. Nå, nu er der faldet lidt ro på. Ja.
doors. Den har en dør. Jeg er lidt forvirret. Der er væg omkring. Hvad mener den? Ja, der er noget galt med den her kinden her. Nå, de der var egentlig døråbningen. Det er simpelthen så dumt. Ja, men da. Den er selvfølgelig ikke stå åben altid. Det er pænt dumt. Ja. Så vil vi købe nogle hunde. Patruljer. Ja. Locked. 4 styk. Sådan. Det er godt. Hov. Lige right. Sådan der. Det er den der. Deployment. Patrol. Nu sætter... en patrulje til at gå indendørs. Det kan de 5.000 mere. Sådan der. Så har vi 2 ekstra hunde. Så skal vi have en... skal vi have en et armory. Der mangler vi en research armory. Har vi der. Sådan der. Okay. Jeg var egentlig også i gang med ny yard. Og sådan der. Sådan der. Er der ikke noget cement der? Eller der? Asfalt. Hvad er det vel egentlig? Så tænkte jeg... egentlig bare græs her i midten. Så. 3. Var det sådan der? Tror jeg det var. Ja, var det. Sådan der. De bliver ved med at dø. Jeg ved simpelthen ikke hvad det sker med de der sindssyge fanger i øjeblikket. Klar bare hinanden ihjel. Har vi hjert? Bum. Fjern den her. Sådan der. Kan vi smide... de skal have noget at bruge nu. Skal det have noget aktivitet og noget her. Sådan der. Lad os give dem nogle telefoner. 1, 2, 3... 1, 2, 3... Begynder jeg at få lidt penge til at lave et armory. Stadig ikke blevet researched. Hvor langt er den? Jeg har 2 timer. Nå, lad os bygge det her armory her. Nu skal vi se. Sådan her. Dør i.
Ja, så går midlertid. De skal ligge her. Skal jeg flytte dem på et eller andet tidspunkt. Men nu skal jeg simpelthen ikke få noget ro på de her fanger her. Også jeg skulle snart skulle kigge på at give dem nogle laundry og rengøring og start spillet igen, skulle jeg sige. Slå pausen fra. Det er deres så bare locked, on lockdown hele tiden. Det var den shower, det der ikke nok. Så den kan vi lade til mad. Sådan der. Free work free. Så det ikke er specifik yard time, gør de. Deep. Sådan der. Bare ved med at slå hinanden ihjel. Det er ingen mening. Opfører nu ordentligt. Lad os sætte farten. Hvad er det nu der skulle i det her? Der skulle et bord. Ikke meget plads. Jeg har fået givet mig selv her. Locker. Og et åbenskab. Og nu lad os så putte et skab med her. Sådan der. Og jeg så hyre to armt vagter. Man skal have et skab til hver mand. Jo, okay, min. Åh, jeg har ikke nok penge. Dammit. Tak. Kom på et tørt sted, de 5.000. Altså det gode ved, at vi har fanger, der dør hele tiden. Altså ikke fordi det er godt, at man har fanger, der dør hele tiden. Forstår mig ret. Men det gode ved det er, at så får vi nye fanger ind for at toppe fængslet op. Og så får vi en lille smule penge på den måde. Selvfølgelig får vi også en sum penge for hver enkelt vagt, eller hver enkelt fange vi har, ikke? Nå. Lad os se her. Jeg tror muligvis, at vi skal have Magnusson til bare at sætte to vagter i patrulje. Hvis nu vi gør sådan her i stedet for. Der er ikke nogen indgang hernede. Sådan der, og så tænker jeg sådan der. Så tænker jeg, vi så laver en hunde der, og en hunde der, så sniffer de alle, der går ind og ud. Så hvis de kommer med våben, eller alkohol, eller noget, så fint nok. Så sætter en hundepatrulje her. Jeg går frem og tilbage. Så kan det være, at de finder nogle tunneler. Det er ikke helt dårligt. Sådan der. Så fik vi også delegat, så lad os lige prøve at kigge. Der er en, der hed noget med okay. Crap. Så tager vi den. Det er vist bare en shakedown. Finde alle hvad er henne? Den er der. Hvad hvis ellers de finder det hele, mine vagter. Og godt, jeg kan sende de der riot ting
sted. Og vi trods alt fået en bevæbnet vagt og en hundevagt til at gå i gangene. Det var jo simpelt nok. der var en mere, den hed Drox. Men den er ikke færdig nu. Jeg håber, jeg skal remove the supply of stolen tools and weapons. Jeg tænkte, at det var da en checkdown. Burde det have gjort det? Mystisk. Meget mystisk. En, der dør igen. Så en overdosis eller sådan noget. Pissed off. Og det er vagten. Held by guard. Okay, så vi har en. What? Slået ihjel af en jagt, eller en vagt. Det kan ikke lide meningen. Og så lavede det her om. Ikke bruge den mere. Jeg ikke engang rigtig, hvad holding cellen egentlig er til sådan generelt set. Aldrig rigtig har haft behov for den. Nu gør jeg sådan her. Det skal vi bruge. Fuld knald på. Vi skulle prøve at lave det lidt mere hyggeligt for vores ansatte. Og næsten godt tillade sig, kan man ikke. TV. Et poolbord. Og sådan noget med, de gerne vil have toiletter. Jo, den der måske. Vi laver en væg op der. Vi ser. Hvad er det? Det er den forkerte vej. Nej. Man snart skulle overveje at gøre det gerne. Den der. Kald den staff. Jeg mener, vi kan få nogle af deres behov lidt op også. Og nok ja,
Ladder, bowels, toilettet. Så warming er også et problem. Vi skal også have noget varme ind i huset. Udbart så stadigvæk familie. Største problem. Og warmth er rent faktisk også et rigtig stort problem. Og clothing. Det kan godt være, at vi skulle kigge på et noget vaskeri og noget varme næste gang, formodentlig. Næh. Vi godt lige nå. Cleaning carpets. Min plan, der skulle være det, de begge de her ender her. Jeg skal bruge sin personal sink. Skal den have vand? Skal den have? Rundt. Ja. Sådan der. Og logistics. Med nogle nogen af dem kan få noget at lave, tænker jeg. Yes. Ja, jeg tror det var det for det her afsnit. Ja, hvis I kunne lide den, så vis os jo support med os med en tommelfinger opad. Hvis I har nogle kommentarer, så vil jeg altid blive glad for at få dem ned i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, så du er blevet tilfældig over min kanal, så overvej der at abonnere. Og det sidste jeg bare vil, det er at ønske jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.